Now let me tell you though. Goddag alle sammen, velkommen til den nye sæson af Minecraft Single Let's Play. Og jeg ved, der var rigtig mange af jer, der var nederen over, at jeg ville stoppe i det her map og begynde at spille Take It og sådan noget. Og altså, jeg må indrømme, at der var virkelig, virkelig mange, der ikke var særlig meget for, at jeg begyndte at spille Take It i stedet for det her. Så det, jeg har valgt at gøre, er ganske enkelt starte en ny sæson af det her map. Stadigvæk det samme map, som vi har kørt i hele tiden. Så alle jer, der er ked af det nu, I skal ikke være ked af det. Vi skal have bygget, vi skal have møbleret hele tronsalen, vi skal have møbleret det her område, vi skal have lavet en havn, vi skal have lavet en bro over til fastlandet derovre, og vi skal have lavet en effektiv sugarcane farm, og vi skal have lavet noget redstone farm, og noget melon farm, og noget græskar farm, og formentlig også et eller andet form for mur rundt om hele vores lækre bebyggelse, plus tårne, det løse på borgen, og alt muligt andet. Vi skal også lave et soveværelse, så der er rigeligt at få fat på. Det er jo dejligt nok, det er jo lækkert. Og egentlig have noget at lave igen. Og jeg ved godt, der er nogen derude, der sidder og tænker, nej, jeg ville have haft Take It. Og jeg har faktisk også optaget nogle episoder af Take It, men der var simpelthen for mange, der var ked af, at jeg stoppede mit single let's play her, så vi fortsætter pisse sgu da, ikke? Så er der ingen grund til at flippe, bare være glade derude. Hvad er de lækre mennesker. Og så har jeg lige rundet 10.000 subs, bits, så det er jo super fedt at være kommet op på så meget, det er monster nice. Og jeg fortsætter selvfølgelig bare deroppe af, der er ingen grund til at stoppe nu, hvorfor skulle man gøre det der? Ja, det her fjerner også her, sådan der. Absolutely amazing. Og ja, det kan godt være, at jeg på et tidspunkt spawner nogle køer ind eller et eller andet. Jeg kan gå ind og gøre sådan her. Hvad fanden var det, jeg lignede? What? Default? Nå, ja, det ændrer sig nok næste gang, jeg logger ind. Jeg kan gå ind, og så kan jeg skrive enter, open to LAN. On. Så kan jeg gøre sådan her. Whoopsie! Hua! Game mode! jeg ved godt, det er måske er lidt snyd, men jeg har ikke tænkt mig at bygge noget. Det eneste, jeg tænker mig at gøre, det er at fjerne den pil der, og spawn nogle køer. Spawn ghast, pig, cave, enderman, zombie, chicken, squid, wolf, mushroom, ocelot, villager. Så må hvor hedder den skide ko? Cow. Det skal vi gøre nok. Og jeg kan lugte. Jeg har dufter af pandekager. Min søde, lækre, dejlige kæreste Camilla er i gang med at lave pandekager. Det må jeg godt nok sige, det er amazing. Skal vi have en sund ko-befolkning herovre? Så, træt af, at der ikke er nogen dyr. Det er der nu. Sådan der. Så er den fikset. Og så skal vi have lidt, så jeg ved ikke, om vi skal måske spawne et par villagers. Jeg ved ikke rigtig, hvor villagers går hen. Ellers så skal vi sgu da have det, vi skal have villagers ind på borgen, der går rundt og bor herinde. Og sover her og alt sådan noget. Det kunne være fedt. Men ja, det var det, jeg lige ville at gøre i game mode. Så nu vil jeg lige gå ned, og så skal jeg lige gå game mode 0. Sådan, så tilbage til survival. Mega nice. Og det synes jeg ikke er cheat. Jeg vil bare gerne have nogle dyr i det her map her, fordi der er ikke nogen dyr. Og det er ret nederen. Sådan der. Lad os få choppet nogle flere træer ned. Oh yes. Så så jeg også lige, hvordan man kan sætte sig selv i game mode. Selvom man ikke har allowet det, så kan man faktisk alligevel. Kom så. Lækkert. Så skal vi lige have det her med os. Vi kan lave nogle nye slabs nu, vi kan lave slabs ud af det her også, hvilket måske er meget fedt egentlig. Vi kan også lave stairs ud af den farve her, hvilket også er fedt. Alt er fedt. Åh, skal lige det sidste med her. Åh, der er fandme et stykke til. Det var grov. Skal lige have tyndet lidt ud her, i de her skide her træer her. Det er, jeg synes fandme det er nice, de nye opdateringer.
der var lidt nemmere at snyde, og jeg mener altså ikke det, jeg lige har gjort det snyd. Jeg spår nogle dyr, fordi der ikke er nogen dyr her, og jeg gider ikke skulle leve så langt væk, at det ender med at fare vildt. Det ville være virkelig surt med dit singles play. Hvor helvede blev bogen af? What the fuck er det? Ikke? Så ved I, hvad jeg mener. Det er det sidste her. Guff. Vi kan starte med at lave nogle døre, for jeg er træt af, at der vælter zombier og monstre og muligt lort ind herindefra. Vi skal også lave nogle trapdoors dertil, så der kommer monstre op ned fra hullet af. Der. Og grunden til, at jeg ikke vil lave jeg havde forberedt mig en take it let's play, det var fordi, at jeg havde fundet ud af, at der var en mega smart crafting table. Der ligger en dagbog der. Et mega smart crafting table, men det crafting table, det fjerner de sgu i en opdatering, de dumme svin. Så nu kan jeg ikke bruge det mere, og det er jeg ret irriteret over, egentlig. Jeg havde faktisk glædet mig så meget. Jeg har også en kiste herinde. Jeg skal have bragt orden på de kiste her på et eller andet tidspunkt. Jeg skal bruge en masse træ til at have nogle døre med og sådan noget. Shit, men først skal vi lige have det her cobblestone her. Du er dømt til cobblestone. Og gravel. Og så har vi lige noget jern herovre. Og vi har også en masse weed, det skal vi lade om til brød, så vi har noget at æde. Vi er jo endelig self-sustaining med food. Så skal jeg også lige sikre mig, at den ikke er på peaceful, at vi rent faktisk spiller på options, difficulty normalt. Godt så. Så skulle alt skulle være perfekt. Lidt mere weed, det behøver vi ikke have. Vi skal bare have maden. Så smider vi den lever i sidste keys. Der var den. Sådan. Har sådan nogle flere seeds. Seeds, det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre af. Indtil videre, så opbevarer jeg sådan lidt kryds og tværs i kisterne. Der kan jeg lægge dem ind. Sådan. Så er noget træ, vi skal lave om til nogle planker. Så vi har sat de døre her. Vi skal også lave nogle trapdoors dertil, men jeg skal lige sætte de døre ud til, så der ikke kommer alle mulige skide monstre ind. Jeg gider ikke se på creeper og alt muligt shit inde på min borg mere. Så kan zombien gå i gang med at tæske på den. Og her der er ikke nogen sted, der kan komme ind. Nej. Fair nok. Så skal vi lige ind og lave en dør her i også, for jeg ved også, der kan komme monstre ind herfra. Indtil vi får lavet den færdig. Sådan, og så skal vi lige tjekke de sidste par steder her. Det er konstant, der kommer monstre ind herover. Hvad er det, de kan komme ind? Er det her? Nej, det kan de sgu ikke. Jeg har lavet det her færdigt. Jeg synes loftet det er meget, meget spøjst. Jeg kan godt lide det faktisk. Selvom det ser lidt mærkeligt ud, men det er sgu dejligt. Det er det sgu så sødt. Ikke? Godt, så der mangler ikke flere døre, men så har jeg i hvert fald to ekstra døre. Vi skal lave nogle trapdoors. Til det der shit der. Vi lægger den her op i den her kiste der. Dør. Og fandt en anden dør hen. Jeg brugte sgu en dør, det er rigtigt. Så lavede nogle trapdoors. Det var ikke trapdoor. Whoopty. Så, og de stacker. Det undrer mig normalt dør ikke stacker, når trapdoors de gør. Så. Og så alle de monster dernede, mand. Dø nu for helvede. Så, får vi ikke noget monsterproblemer derfra i hvert fald. Det er sgu dejligt det her. Jeg er dårligt irriteret over det her system her, at den ikke... Man burde egentlig bare have lavet en trappe, der flugter op til her, som går længere væk. Som slipper for, at vi skal til at have... Det her, det skal jo... Den der kant der, der skal faktisk være luft der. Lige fjern den der også. Vi redigerer lidt i vores indretning. Hvad fanden, jeg har ikke engang lavet gulv her. Jeg ved for dog. Det var sgu noget lort. Så må vi lige i gang med at grave det her væk. Så kan vi lige få smidt noget farve på gulvet. Sådan der, og sådan der, perfekt. Så skal vi ind og hente nogle ressourcer, så vi kan få på. Nej, er det ikke samme farve egentlig? Nej, det er det ikke, det er lyst træ det der. Har vi noget af det? Nej, lidt der.
Jeg omorkerer meget det også. Og vi havde faktisk også noget på os, tror jeg vist. Jeg skal gå der, og den skal gå der. Så kan vi jo bare gøre det, at vi bare laver det her ned her, og så laver sådan en lille snyde ting, ikke? Der. Perfekt! Det deroppe, det bliver vi nødt til at rette, når vi engang kommer derop. Jeg skal lave nogle ordentlige trapper deroppe af. Måske en meget fedt cobblestone, lave dem. Var det en creeper der, var det her? Næh. Oh, der er kommet nye lyde. Hør den zombie der. Føj. Oh my god, der er en zombie nede under. Nu skal en dør der i. Nu skal en dør. Føj for helvede, zombie har fået nye lyde. Prøv. Så det plejer det ikke at sige. Føj. Nå. Nok om hæse zombier, der står og spytter ned i kælderen. Vi skal til at lave vores trappe. Kæft, det ser åndssvagt ud uden noget på. Uden mit gex skin. Sådan en der. Og må ikke vi skal lave lidt flere. Det kunne jeg egentlig godt forestille mig, vi bliver nødt til at have lidt flere. Jeg dumper lige noget af det her lort den. Må. Tænk når det er der, du kommer ind, din satan. Jeg skal bare, jeg skal så meget have lavet glas derude. Har jeg ikke noget glas, jeg lige kan fikse det der med, så vi ikke får alt det der zombie. Shit. Det er jo det rene infektet. Vi havde sgu da glas, hvorfor har jeg så ikke puttet glas derude i, så jeg ikke får alt det der monster ind igennem. Så. Så er det lukket. Wow. Wow. Åh, oh, psykopat, psykopat. Det kunne det sgu ikke lige. Ind igen. Lukke efter os. Så er der lukket der. Så kommer der ikke nogen monster ind der i hvert fald. Nå. Hvad var det, vi var gerne med at lave vores trappe? Jeg har en masse stairs på mig. Og så måske jeg lige skulle da smide noget af det her ind i en værktøjskasse. Der er ikke brug for mere det der. Og så dødt. Godt så. Så skal vi have noget... vent, det der, det skal også ind i værktøjskassen, det er til at skrive bøger med. Det skal vi bruge string, ja, hvorfor ikke saplinger? Det var der. String. Kommer lige. Samlet, så putter vi sgu det ind igen. Godt så. Det vi skal gøre nu, det er, at vi lige skal have lavet noget... Nogle bricks, eller nogle normale stairs, cobblestone stairs. Vi skal lige bruge lidt det der. Så laver vi sgu trappe mod cobblestone. Det er der også en vis stil over, så er der vist nok. Godt, hvordan skal vi lave den her? Vi laver den vist bare sådan en halv styling. Hvis nu gør sådan her, ned her, det er stille, og så skal være nogle normale blocks, vi lige kan sætte under. Så er den der. Oh, that's just amazing. Bare vent, der kommer en fed detalje på her. Prøv at sætte det her. Pis. Kan de lave det ind også? Sådan der. Det der, det der kan der en awesome trappe. Og så skal jeg lige fjerne de her gamle trapper her, så vi kan dem hængende og flyde. Ej, der er træ på mig, jeg skal lige have noget lystræ. De forlader det der. Hvor fanden putter nu det her? Der var det. Sådan der. This is fucking amazing og alt muligt. Sådan. Så er man lige tøffet ud der, og så er udbetaget os. Vi kan også bare sådan her. Så sådan en lille hyggelig holdplads der, man lige kan rende rundt på. Så skal vi lade det her videre. Hvis nu den går derop, så kan vi lave en trappe. Derfra, der lige går. Tag den opad. Kommer længere op i vores slot. In our amazing castle. Sådan der.
Så skal vi lige have gjort de her fede også. Så bliver det rigtig pænt. Genialt, og så den anden skal bare lige bygges op til. Og det kunne selvfølgelig ikke, nej. Der er også kommet nye lyde, synes jeg. Jeg synes lyden, når man lander på noget, man ikke kan tåle, den er blevet sådan en lille smule mere diskant. Prøv her. Nej, det kan også være det samme. I got no idea. Det er bare mig, der tror, jeg hører ting. Det kan også være, fordi jeg har fået nyt headset, og alting bare lyder anderledes. Altså stadig det der Logitech, jeg snakker om. Jeg har ikke fået et nyt et igen. Det ville da være spild af penge, ikke? Sådan. Lille lækkert trappesystem op til den her etage, hvor vi har vores ved og alt muligt. Og op til næste etage, hvor der er awesome ingenting endnu. Og det er fordi, der skal lige laves noget op. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal have. Jeg tror, jeg skal have det her gulv over det hele egentlig. Det kunne se fedt ud. Og så skal vi have det her nede lukket, så der ikke kommer... Det kan være, at jeg laver hul senere til at putte glas i, så man kan stå og kigge ned på cropsen, når man sidder i sin stue heroppe og chiller. Så man lige kunne kigge ned til viden, hvordan den havde det. How the weed. Vi skal også lave noget rækværk heroppe, sådan rundt langs kanten af det her. Så det skvatter ned og dør, det bliver surt. Sådan der, så det ser godt ud det der, og videre ned ad vores lækre trappeshit. Hvad var det så, vi skulle lave nu? Er noget kød? Lækkert. Lige over og så lige gør lidt ud af det. Der fik jeg lige noget XP der. Nu får jeg XP igen. Og jeg skal spise, skal jeg. Der var sådan noget der. Mere XP, very nice. Fucking amazing. Godt, så lad os lige æde lidt. What? Kiggede jeg ikke i kisten, mens jeg åd? Det var kraftedeme mærkeligt. Nå. Record that chat. Sådan der, sådan. Åh, det er det fucking godt. Det er fucking godt. Det er en god dag i dag. Nå, vi skal lade det her færdigt også. Og det skal vist bare være... Ja, det skal vist gå op i... jeg tror faktisk, det bare det skal fortsætte i det tag, som selve tronsalen er. Sådan så det bare fortsætter derfra. Det tror jeg bliver pænest. Så skal vi til at lave... Så skal vi lige have lidt sten. Stone shit. Skal jeg lade det her færdigt også? Sådan der. Og så skal vi op og bruge makro. Vi kan også have like makro. Så bare løbe normalt og holde den nede makroen. Så placerer den selv bloksene. Oh shit. Kom der til at skrive mange. Ah, pis. Hvad skulle man gøre uden makro, altså? Så skal vi faktisk have lavet noget tag. Og det kan jeg ikke komme til derfra. Det skal jeg vist gøre. Måske indenfra kan jeg gøre det. Lave noget tag ud over det her. Det er det fanden. Parkour John! Slagter Ole og Parkour John. Sådan der. Owned. Har du kæft, den var owned, den der, mand. Det er fandme god stil. Det er det satme. Det er det. Hva? Gå lige væk med dig. What the fuck? Hvordan? Jeg synes faktisk nogle gange, når man ser Let's Play, så er der faktisk stil over, at man kan høre tastaturet. Det synes jeg faktisk meget fedt nogle gange, fordi tastatur... Altså, om vi vil indrømme det eller ej, tastatur har en god lyd. Det har det faktisk. Jeg går bare hernede og gør det herfra, det er lige så godt. Så fuck det heller ikke op. Prøv her. Eller ikke tastatur, det er som keypad, ikke? Men det lyder på samme måde. Så kan vi da lige køre taget hen også. Høj. Åh, for helvede.
Så bliver bare fortsat taget ned under en række længere nede, når det er, at vi engang kommer ned og skal lave resten af taget dernede. Så nu kan jeg sådan set bare fortsætte taget ind over. Lige så fint i begge sider. Oh. Don't do that. Jeg skal bare sørge for, at der er en masse lys herinde, så ikke at et af der ikke spawner mobs, og at træerne stadig vokser, selvom de er under tab. Hvad fanden sker der? Stop. Sådan der. Jeg laver ikke hjørnerne lige nu, men det er fordi jeg mangler, hvis jeg skal lave hjørnerne, så skal jeg lige have nogle slaps. Det har jeg ikke lige, så det bliver ikke hjørnetid lige nu. Jeg har ingen slaps på mig. Men til gengæld laver meget andet. Hov, vi har faktisk optaget mere end vi skulle. Så jeg tror jeg smutter nu, og så ses vi helt sikkert i det næste afsnit. Kan jeg det godt alle sammen? Kig med næste gang, der fortsætter vi tagbygningen og lidt mere secret shit. Vi ses alle sammen, bye bye.